Skovvejens skole, Vest. Det er 1. december 2018. Jeg kører klokken 6.01. Kører linje 42 mod Ballerup station. Klokken 6.07. Kører linje 500S imod Ørsted station. Klokken 6.07. Kører linje 500S imod Kokkedal station. Klokken 6.14. Kører linje 42 mod Nørreport station. Klokken 6.32 kører linje 500S imod Sjælsøskolen. Klokken 8.01 kører linje 500S imod Brøndby Strand station. Klokken 8.07 kører linje 500S imod Birrød station. Klokken 9.37 kører linje 500S imod Glostrup station. Klokken 0.23 kører linje 42 mod Egebjerg Hækmosen.